dagens udsendelse om åbningen af Trelleborgen Fyrkat. Der ligger 3 andre trelleborge i Danmark, men vi har i dagens udsendelse specielt fokus på Trelleborgen Fyrkat tæt på Hobro. Denne borg er netop blevet bygget færdig, og i dag indvies den af selveste Harald Blåtand. Arbejdsprocessen har været lang, og den har krævet meget arbejdsskrift og mange materialer, men anstrengelsen har forhåbentlig betalt sig. Eller hvad mener Harald egentlig selv om dette spørgsmål? Vores reporter Maja står ude ved Trelleborgen Fyrkat og har netop fanget Harald til et kort interview om hans seneste bygningsværk. Jeg står nu her ved Trelleborgen Fyrkat og har været så heldig at få fat i selveste Harald Blåtand. Hvad synes du om din seneste trelleborg? Jeg synes, det er genialt, og jeg er meget stolt af at kunne præsentere min 4. trelleborg her i Danmark. Og den ligger jo taktisk genialt placeret, og jeg tror på, at den gør mit kongedømme meget større og stærkere, og det viser, hvor stort mit kongedømme er her i Danmark, og hvor stor jeg er. Hvorfor har du valgt at bygge en 4. trelleborg? Jeg tror på, at den her 4. trelleborg, den gør sådan, at jeg kommer tættere på mit folk og er med til at beskytte mod eventuelle fjender, og, altså, som vil gå imod Danmark og mig. Tak for interviewet. Tilbage til studiet. Her i studiet har vi nu fået besøg af magtekspert Nikolaj Vestergaard. Har du noget at sige til det, Harald han også siger, hvordan de er opbygget, og hvad med hans kongerige? Jamen altså, jeg synes Harald han er inde på noget af det helt rigtige. Et rigtig flot stykke arbejde, der er udført ved ikke blot Fyrkat, men også de 3 andre borge. Og i besiddelse af de her 4 borge er Harald uden tvivl den største konge, Danmark nogensinde har haft. Ja. Er der en mening med, hvordan borgene de er placeret i forhold til hinanden? Ja, altså, de er placeret taktisk genialt, som Harald også selv siger. Han kan ud fra de her 4 borge ligesom holde øje med sit folk, sondere i terrænet, og desuden kan han bruge dem som fæstninger, hvis en tåbelig fjende skulle tørre at angribe en så magtfuld konge. Ja. Mange tak for det, Nikolaj. Og Maja, hun står nu ved Trelleborgen med bygningsingeniøren Jens Murske. Så tilbage til dig, Maja. Siden af mig står Jens Murske, som er bygningsingeniør for Trelleborgen Fyrkat. Jens, hvorfor er denne borg så benævnelsesværdig, og hvordan er den bygget op? Det er et helt enestående bygningsværk, fordi den udover at virke som forsvarsværk, også er bygget meget smukt op og er udført til præcis perfektion. Ligesom de 3 andre trelleborge er den bygget op efter det geometriske grundprincip med 16 langhuse fordelt i hver af borgens 4 opdelinger. Der er 4 porte, der hver vender ud mod et af de 4 verdenshjørner. Tusind tak for det, Jens. Tilbage til studiet. Tak for det. Det var alt, vi havde i dagens temaudsendelse. Vi ses næste uge, hvor vi har tema om kristendommen.